screencast om hydrotermfigurer. Først kan vi kigge på den her lokalitet A, og hvor vi så kan se, at på y-aksen der kan vi til venstre se graderne, og til højre kan vi så se millimeter nedbør. Her på den her svingende kurve kan vi så se temperaturerne, og dem her er så nedbørene. Vi kan så se, at den højeste temperatur når op på godt 32 grader i april måned, og den laveste er 23 grader i januar måned. De får 252 mm nedbør. Jeg vurderer, at klimazonen det er tropisk klima, fordi at der er minimum 15 grader, som vi kan se her. Og så vurderer jeg, at de har græssteppe, på grund af, at de har cirka 6 måneders tørke. Som vi kan se, fra januar til april har de stort set ingenting, og igen november og december har de også tørke. Og nu kan vi så kigge på lokalitet B, som har den højeste temperatur på 32 grader, og den laveste er nede på godt 14 grader. Og her kan vi så se, at der er simpelthen tørke, og der er ingen nedbør andet end den lille bitte streg, vi kan se i april måned. Eller august måned, undskyld. Og jeg vil derfor mene, at det er subtropisk klima i USA, fordi den koldeste måned er over 10 grader, og den varmeste er over 20 grader. Og grundet ingen nedbør, vurderer jeg det til at være ørken. Til sidst her kan vi så kigge på lokalitet C, hvor der altså er en lille bitte ændring i grafen, hvor at graderne er kommet på højre side af y-aksen, og nedbørene er så kommet over på venstre side af y-aksen. Her kan vi så se, at den højeste temperatur kommer op på godt 14 grader i omkring juli måned, og den laveste temperatur er altså helt nede på minus 26 grader. De får godt 46 mm nedbør, som ligesom hænger sammen med de varmeste måneder. Og som klimabælte der kan vi altså se, at det er et polart bælte, fordi at den varmeste er under 10 grader, varmeste måned under 10 grader, og jeg vil altså vurdere det til, at de har ørken, fordi at de næsten ingen nedbør får, selvom de får 56 mm, så er det altså ikke ret meget. Så ja, done.